Hej YouTube. I dag vil jeg bare lige vise jer, hvordan jeg laver min kaffelatte. I skal bruge sådan en her, nogle kaffebønner. Jeg bestemmer sådan set selv. Nogen. Og I skal bruge, eller I kan også bruge noget kaffepulver, sådan noget her. Det er sådan lidt billigt. Men hvis I tager kaffebønnerne, så skal I også bruge sådan en der kan knuse kaffebønnerne. Man behøver ikke se sådan her ud. De findes i mange forskellige versioner. I kan også knuse dem nede i supermarkedet. Det kan man i nogen i hvert fald. I skal også bruge sådan en her kaffekande, eller hvilken som helst kaffekande, bare en kaffekande, som kan filtrere, eller I skal bare bruge noget, der kan filtrere kaffen og en kaffekande. Eller det samme i en, som den her, den kan filtre. Så skal I bruge en mælkeskummer. Den her, den er meget smart, så gør man sådan her med så den er fra Bodum. Du behøver faktisk ikke en mælkeskummer, men det kommer til at smage meget bedre, hvis du har skummer med. Og så sådan en kop, du kan have det i. Så lad os gå i gang. Først så tager du, du skal have noget koge det i. Så du tager sådan en elkedel eller koger det i en gryde. Det kan man også. En helt normal gryde, og så bare på et komfur. Men jeg har en elkedel, det er lidt smartere. Jeg tager en elkedel, og så hælder jeg noget vand i. Så hælder vand i, og så sætter jeg den til at koge. Godt. Nu er vandet ved at blive kogt, så i mellemtiden så kan du tage din mælkeskummer. Jeg ved ikke, hvad jeg kan se. Din mælkeskummer. Find noget mælk frem. Mælk. Hvis I bruger den her, så skal I hælde mælken op til den der streg. Mælken stiller jeg lige i køleskabet. Jeg ved ikke lige, om I kan høre, hvad jeg siger, for den der koger, fordi at den er lidt høj. Så kan I tage kaffepulveret eller rest af bønner. Du hælder bare bønnerne ned i den her, sådan her, sætter dem ned, og så klikker du knappen. Men det gør jeg ikke. Jeg tager og bruger de her hælder pulveret ned i, og vi har slet ikke brug for en hel kande, men nu laver jeg bare en hel kande, så stiller vi lige det til side, fordi nu kan vi tage vores mælk. Nu kan vi tage vores mælk og putte det ind i, jeg har en mikrobølgeovn, som jeg har tænkt mig at putte det ind i. Så det gør jeg.
Ja. Hvis I har sådan en mikrobølgeovn, så skal og den samme den samme mængde mælk i, så skal jeg nok give den 1,5 minut, tror jeg er smart. Det gør jeg i hvert fald. Altså meget godt. Nu skal vi ikke bruge det her mere. Nu kommer der lige lidt ventetid, mens mælken er i gang med at blive varmet op, og vandet er ved at koge. Så ja, jeg kommer igen, når vi er færdige med det. Sådan der. Nu er vandet færdigt med at koge, men man skal aldrig, det kan man godt gøre, men man skal helst lade vandet stå i et par minutter, inden man hælder det ned til kaffen, fordi ellers giver det en større chance for, at man får kræft, og det gider man jo ikke have. Så vi lader den lige stå og køle af. Nu kan jeg høre, at mælken er færdig, så den henter jeg lige. Her kommer mælken. Den er kogt nu. Nej, varmet op. Den er kogt. Den skal helst bare være sådan, se hvor mange grader den er. Vi behøver ikke at kigge på det. Den 65 grader. Det er også nok, fordi den skal ikke være for varm. Så, jeg tror, det er nok nu. Så nu hælder jeg tøj her og hælder vandet ned til kaffen. Så. Nu har jeg hældt vandet ned i her, så skal den lige stå og trække lidt kaffen. Mens kaffen trækker, så kan jeg begynde at skumme min mælk. Den her ting, den er så smart, at man gør sådan her. Den er lidt utæt, men ellers vil den her ikke kunne glide op og ned af det der hul. Så jeg skal lige sørge for, at den ikke kommer noget ud der. Så nu begynder jeg med, skal jeg lige se, hvor smart det er. Okay, det skulle være rigeligt. Nu kan I se, hvor meget skummet den er, eller hvad man nu skal kalde det. Jeg tager lige og tørrer det her mælk op. Jeg spillet her tidligere. Så, nu har den trækket op. Nu skal være den
Sådan så. Nu filtrerer jeg kaffen. Nu gør det lige langsomt på en god måde. Så er kaffen filtreret. Så hælder vi kaffen ned i et glas. Jeg ved ikke lige, om I kan se det her, men nu har jeg hældt kaffen ned i. Så nu hælder jeg mælken ud i. Sådan så der kan komme noget igennem. Og så hælder jeg mælken ud. Jeg tager lige låget af. Sådan der. Så kan jeg hælde mælk ned i. Helt op til kernen. Ui, det ser godt ud. Så skal det lige nu vaske. Nu har jeg hældt noget i. Så nu prøver jeg lige at tage sådan en her kinesisk ting spise ting. Og det var da utroligt. Nu laver jeg lige et eller andet mønster. Det smager af kaffe. Hvis I ikke kan se det, så det kan I ikke. Men så er der faktisk noget kaffe nede under det her hvide mælk. Så. Meget fint mønster. Okay, jeg er heller ikke professionel. Så, det var det. Og nu vil jeg nyde min kaffe. Tak fordi I så med.